Nå, I kan godt huske lidt. Ja, ja. Du forstår jeg. Kender du? Den der. Hvad slår noget? Nå, skal vi repetere? Hvad hedder det her? Tov. Snoren. Storskødet. Hvad hedder den der? Det var kravstav. Ja, eller hæksdag. Hæksdag. Ja. Hvad hedder den her? Sprayhood. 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 Nå, okay, jeg tænkte. Det her kommer fra... Det sidder Michelle og Rebecca. Ja. Ja. Det bliver spændende. Ja. Bare hvad på båden? Det er sejl. Jeg tror, det var en helvedes masse øl. Det var aldrig det her, jeg gjorde, når vi skulle i båd. Jeg tror nok, det skal man vende. Dreje den sådan her. Sådan at den krydser op under. Nå ja.